og velkommen til Daddys dejlige butik. Hvad skulle det være? Kan jeg få kebab? Du kan få kebab. Kan jeg virkelig få kebab? Du kan få kebab. Er det der kebab? Yeah. Det er en ny slags kebab, vi har fået her i butikken. Kan jeg få nogle bukser? Altså, min kone siger godt nok, at... Jeg troede, at... Jeg mener... Hvor er der bukser? Og for mig. Et par cowboybukser. Cowboybukser? No, det var læderbukser, din idiot. Nej, det kommer bukser. Bukser. Skal vi høre noget musik? Har du en musikafspiller? Okay, et brød. Ej, sko. Ej, min kone sagde faktisk også, at jeg skulle have nye sko. Hvad er det, en grillbutik det her, eller er det en tøjbutik? Har du et ur? Et ur? Jeg har brug for et ur. Jeg kan sgu ikke se, hvad klokken er. Det er sgu forfærdeligt. Ja, har du. Værsgo. Øj, fantastisk. Jeg tror sgu, du har fået hele butikken nu. Nej, jeg har sgu lige en bitte kylling tilbage. Jeg elsker bare kylling. I liver. Nej. Skal vi lige se min Hitlerborg her? Ja. Hvad så, Josef Krudtgej her? Og mig og Magnus' lille kebab-biks, kan jeg også tænke. Til Daddys kebab-biks. Biks. Det er biks. My name is... Så det her, det er så Magnus' hus. Hell yeah! Det ligner sådan en gammel hat med horn på. Og skal jeg så lige komme tilbage til mit Hitlerhus her. Det var herinde, hvor Hitler gemte sig. Ui. Ja, det er jo en fantastisk udsigt. Nå. Men det var så lige Daddys kebab-biks her. Så kan I hygge jer, YouTube. YouTube! Farvel.